1, 2, 3. Hej sammen! Velkommen til den her video. Og i dag der skal vi lave en taste-test for at finde ud af, om en sundt alternativ til den klassiske McDonald's er lige så godt. Ja, og så har vi vores fætter. Sig hej, Max. Hej. Max med. Så det skal nok blive rigtig sjovt. Ja. Så starter vi bare. Ja, hvad er det de hedder? Chicken salsa cheese, fordi vi skal... Med ud. Ja. Max, helt ærligt. Og så vil jeg skifte nogle pomfritter. Det var mega dyrt, det gør. Jo. Ja, jeg troede, det kostede 88 kroner, men det... Det var kun 78. Ja. Okay. Nu vil vi så smage. Og imens vi smager, så kan vi lige se et klip på vej ud til McDonald's. Hej sammen! Lige nu sidder vi i en bil Ja. på vej til McDonald's sammen med vores fætter. Max, sig hej. Find med. Find med. Det kan være lidt dumt, fordi så er det ikke noget bilstød. Ja, det tror jeg. Ja, så det var lidt på vores tur derud. Men nu vil vi lige fortælle jer lidt om den her burger her. Og lidt ost. ost. Mm. Og lidt stærkt også. Det er meget sådan en dressing. Jeg får det helt dårligt. Nej, du gør ikke. Du elsker sgu da McDonald's. Det er Max, helt ærligt. Max, hvor mange stjerner vil du give den? Altså, du elsker McDonald's. Du vil give 5 ud af 5. Ikke når de kigger det. Max vil give den 5 ud af 5. Ja, Max. Han vil give 5 ud af 5. Han vil give 5 ud af 5. Og nu vil vi så smage på de her pomfritter. Ja. Jeg vil give dem her 1 ud af 5. Prøv lige at se, og de smager egentlig noget, de er seje og lækre. Ja. Nu er vi klar med det sunde alternativ. Til, det her det er det sunde alternativ til en burger. Som hedder chicken... Chicken salsa cheese. 5. Ja. Og det her, det er Max, skal du fortælle det? Ja. Her har vi så gulerødder, bødder og jordskokke, Ja, Max, det er rigtigt. som er konkurreri på. Ja, og det er... Og det skal forhåbentlig smage godt. Og det er et alternativ til fritterne på McDonald's, som vi har skåret til en skive. Og hvad der er i burgeren her, det kan I lige se Morten Kok snakke om her. Ja. Jamen, vi laver nogle gange sådan en kyllingeburger, hvor vi rister noget rugbrød. Sådan at det er burgerbollen, kan man sige, sådan et ristet rugbrød, og så er der bare salat og kyllingebryst i. Og så er det et dressing. Ja, var det ikke spændende? Jo. Jo. Skal vi smage? Ja. Ja. Det er sådan lidt upraktisk i forhold til den anden. Mm. Det er fandme godt lavet. Ej, det smager virkelig godt. Ja. Der er meget lidt smag i det her rugbrød. Den der sesambønne. Ja. Men hvad vil I give den? Så har jeg givet den 5 ud af 5 stjerner. Altså de der, de tog en halv time. Halv time. Så I kan faktisk lige se, hvordan man kan lære det hurtigt her. Det fortæller Morten Kok også. Ja. Og så kan man jo i stedet for at få pomfritter til, så kan man lave nogle stegte rødfrugter. De kommer til at sådan være lige sådan i konsistensen, men smager jo egentlig bare lidt mere. Skal vi ikke smage på dem her? Jo. Oh. Jeg tror, jeg prøver sådan. Altså, de er lidt slatte, ligesom pomfritterne fra McDonald's, men jeg tror, de smager meget bedre. Jeg tror, der er mere smag i. Ja. Men I kommer nok ikke til at smage som pomfritter. Nej. Pomfritter smager jo lækkert. Så, altså. Jeg tager en gulerod. Shit, det er godt, det her. Ja. 5 ud af 5, og det er mega nemt. Ja. Jeg tager også lige sådan en her. Det var så den her video. Vi håber, I kunne lide den.
Og tak fordi I så med. Yes. Og husk at like, kommentere og abonnere. Nå, så ses vi i vores næste video. Hej!